Moderne massehysteri, rødt hysteri og internetpanik. Massehysteri er psykosociale fænomener, som omfatter store grupper mennesker og fremkalder overdreven frygt, angst og panik, ofte uden en reel trussel. Disse fænomener kan sprede sig raskt på grund af sociale, kulturelle eller politiske faktorer og påvirker offentlig bevidsthed. Menneskets historie indeholder mange eksempler på slike hysteri, som har tattolike former, afhængig af tid, sted og social kontekst. Den moderne verden er heller ikke immun mod slike fænomen, og i dag kan vi observere to vigtige former for massehysteri, rødt hysteri og internetpanik. Selvom disse former for hysteri opstod i forskellige epoker, har de fælles træk og fortsætter at have en enorm indvirkning på dagens samfund. Massehysteri i den moderne verden. I de sidste 10 årene har massehysteri fået nye former og udtryk, knyttet til udviklingen af nye teknologier og ændringer i den globale politiske situation. Teknologiske nyvindinger som internet, sociale medier og øjeblikkelige nyheder kan betydeligt accelerere spredningen af panikstemninger og falsk information. Dette giver mulighed for, at rygter og falske nyheder raskt kan nå store publikum og ofte forårsage panik og forvirring, selv når den reelle trusselen er minimal eller ikke eksisterende. Studiet af disse fænomener hjælper os med at forstå, hvordan og hvorfor massehysteri opstår, og hvilke konsekvenser de kan have for samfundet. Rødt hysteri, frygten for kommunismen. Rødt hysteri er en af de mest kendte former for massehysteri, som rammede USA og nogle europæiske land efter 2. verdenskrig i perioden med den kolde krigen. Frygten for spredning af kommunismen blev hovedmotivet for politiske diskussioner og samfundsdebatter. USA, som forsøgte at stoppe sovjetisk indflydelse, skabte en atmosfære af politisk spænding og mistillid. Efter at den sovjetiske hæren vandt i Europa og Sovjetunionen gennemførte sit første atomvåbentest, blev bølger af rød panik udbredt i mange vestlige lande. En af de mest markante figurerne i denne periode var senator Joseph McCarthy, som ledede de såkaldte heksejagtene. I denne processen blev tusindvis af mennesker, inkluderet offentlige tjenestemænd, kunstnere, forskere og vanlige borgere, anklaget for at have forbindelser til kommunisterne. Dette førte til utallige arrestationer, deportationer og ødelagte karrierer og liv. For eksempel blev det i Hollywood oprettet en svarteliste, som inkluderede regissører, skuespillere og manusforfattere, som blev mistænkt for at sympatisere med kommunistiske idéer. Mange af dem blev ofre for grundløse anklager, som havde katastrofale konsekvenser for deres karriere og liv. Myterne, som opstod i denne periode, blev grundlaget for denne hysterien. Et af de mest udbredte mytene var forestillingen om, at sovjetiske spioner havde infiltreret alle dele af det amerikanske samfundet, at enhver nabo kunne være mistænkt, og at til og med en vanlig samtale på gaden kunne være aflyttet. Den psykologiske effekten af denne frygten var enorm. Mange amerikanere begyndte at mistænke selv sine nærmeste for at have kommunistiske sympatier. Dette førte til, at samfundet levede i en konstant tilstand af mistillid og overvågenhed. Efter den kolde krigen og svækkelsen af den sovjetiske trusselen aftog hysteri betydeligt, men frygten og stereotype forestillinger, som blev skabt af denne panikken, forblev i den kollektive bevidstheden i lang tid. Internetpanik, nye udfordringer i den digitale verden. Med udviklingen af internet og sociale medier har det opstået en ny form for hysteri, kendt som internetpanik, som er karakteristisk for vor tid. Information spreder sig raskt i dag, og selv de mindste rygtende eller uverificerede oplysninger kan udløse panikreaktioner blandt millioner af mennesker. Et tydeligt eksempel på denne internetpanikbølgen er hændelserne knyttet til coronaviruspandemien. Da de første tilfælde af infektion med det nye viruset blev rapporteret i Kina i slutningen af 2019, blev sociale medier og nyhedssider de vigtigste kanalerne for at sprede både sand og falsk information. Fra starten af pandemien blev det aktivt manipuleret med data,
Og rygtene om vacciner, mikrochipping gennem vaccinationer og katastrofale konsekvenser af coronavirusinfektion bare forstærkede panikken blandt folk. At dette førte til masseindkøb af medicinske forsyninger som masker, desinfektionsmidler og til og med toiletpapir. Den paniske efterspørgsel skabte ofte kunstig mangel på varer, som igen forværrede situationen. I tillæg spredte falske billeder og videoer fra ulike land, hvor pandemien var på et højere niveau, frygt og usikkerhed blandt folk, noget som forårsagede panik i stor skala. Andre former for internetpanikbølger opstår under naturkatastrofer som jordskælv, orkaner eller teknologiske ulykker. Falske nyheder om katastrofens omfang eller billeder, som ikke er sande, bliver ofte delt på internet og får folk til at panikere og iværksætte sikkerhedstiltag, som kanskje ikke er nødvendige eller berettigede. Indvirkning på samfundet. Både rødt hysteri og internetpanik har en alvorlig indvirkning på samfundet. De kan føre til betydelige ændringer i menneskers adfærd, opmuntre dem til at tage ubegrundede og til og med skadelige handlinger. I tilfælde af rødt hysteri førte dette til øget politisk spænding, strengere censur, undertrykkelse og brud på menneskerettighederne. Når det gælder internetpanik, kan det føre til økonomiske rystelser, spredning af falsk information og ødelæggelse af social tillid. Mytene, som opstår under slike hysterier, kan forblive i folks bevidsthed, selv efter at videnskabelige undersøgelser eller fakta har modbevist påstandene. Frygten for kommunister, som var grundlaget for rødt hysteri, har fortsat at have indvirkning på politiske diskussioner, mens mytene, som opstod som et resultat af internetpanik, fortsætter at cirkulere i den online-verden. Det er vigtigt at beholde roen og tænke kritisk. Massehysteri, enten de opstår på grund af ideologiske frygter eller på grund af nye former for informationspanik på internet, sætter dybe spor i samfundet. De får os til at stille spørgsmål ved virkeligheden, reducerer vores evne til kritisk tænkning og fører ofte til ubegrundede handlinger. Derfor er det vigtigt at være i stand til at beholde roen, forholde sig kritisk til information og vurdere den forsigtigt for at undgå at falde i fanget på massehysteri. Bare på den måde kan vi minimere de negative konsekvenser for livene vore og samfundet som helhed.